Du ligger på gulvet, armene i skulderhøjde, en behagelig stilling, og benene i krogstående stilling. Luk øjnene og træk vejret dybt. Mærk udvidelsen af brystkassen i indåndingen, og slip godt i udåndingen. Læg mærke til kontakten til gulvet. Lad din kropsvægt glide dybt ned mod underlaget. Langsomt presser du begge benene ned mod gulvet og mærker, hvordan kropsvægten fordeler sig op mod skulderbæltet. Læg mærke til det arbejde, du udfører i dine ben. Slip så igen og mærk efter, hvordan kropsvægten igen fordeler sig over hele lægfladen. Ganske roligt begynder du at presse den ene fod mod gulvet. Du mærker vægtforskydningen. Læg mærke til, hvordan den nu er anderledes. Du slipper i benet igen og mærker forskellen. Gentag med det andet ben. Spænd op i sædets muskler. Mærk den kraftfulde spænding og bevægelsen i hofteleddene. Hofteleddene bliver strakt. Lænderyggen går ned mod underlaget. Hold stillingen et øjeblik. Træk vejret dybt og slip så igen. Fyld efter og mærk forskellen. Langsomt gentager du denne spænding i en rytme, der er behagelig for dig. Tænk på musklernes arbejde. Mærk de forskellige spændingstilstande. Når vi spænder op i sædets muskler, bliver bækkenet vippet ganske let. Det vil sige, at hofteleddene strækker sig, og den nederste rygsøjle går ned mod gulvet. Halebenet løfter sig ganske let fra gulvet. Læg godt mærke til disse ændringer. Hvordan føles det i muskulaturen? Hvordan mærkes det i kontakten til gulvet? Træk vejret dybt og slip godt og glid ned i den passive stilling ved en dyb udånding. Vi mærker musklernes arbejde. Vi trækker vejret dybt ind og registrerer spændingen, vægtskiftet, kontakten til gulvet. Og vi mærker afspændingen, når vi slipper i muskulaturen. Vi mærker, hvordan vi vælger at holde spændingen, eller vi vælger at slippe spændingen. Lad nu det højre ben glide ned til siden. Når du lader benet glide ned til siden, drejer bækkenet sig en lille smule over på højre side. Du ligger nu ganske anderledes på gulvet. Forestil dig den stilling, der er i hofteleddet. Du mærker efter, om du kan registrere dit stræk, en forlængelse af muskulaturen. Hvis du mærker et stræk, så giv efter i området. Slip bremsen i muskulaturen. Lad musklerne få lov til at blive længere. Tænk på ydersiden af hofteleddet, hvor musklerne bliver presset let sammen. Hvordan går det i det område? Tillader du, at musklerne bliver presset sammen som skumfiduser? Spænd op i maven og løft benet tilbage i udgangsstillingen. Mærk forandringen. Så lader du det andet ben glide ned til siden. Ganske roligt, så du får tid til at mærke forandringerne i din krop. Du mærker, hvordan indersiden af låret bliver strakt. Du mærker efter, hvordan det går på ydersiden, hvor musklerne bliver presset lidt sammen ved hofteleddet. Du tænker på hofteleddets stilling. Du tænker på længden i musklerne. Lader du dem blive lange, hvor musklerne bliver forlænget, og lader du dem blive presset sammen, hvor de bliver forkortet. Hold op med at bære kroppen i dine muskler. Træk vejret dybt og løft langsomt benet op tilbage i udgangsstillingen. Træk vejret og læg mærke til åndedrætsbevægelsen. Giv efter, slip og lad kropsvægten glide ned mod underlaget. Mærk kontakten til gulvet.
Sænk nu langsomt det højre ben til siden. Mærk bevægelsen. Giv godt efter. Når det er ankommet på gulvet, lad så det andet ben glide med. Træk vejret dybt og giv godt efter omkring rygsøjlen. Mærk den lette rotation. Du har muskler, der bliver forlænget, og muskler, der bliver forkortet. Du giver efter i de områder, hvor du kan mærke og registrere noget. Kontroller, om du tillader, at musklerne bliver presset sammen som skumfiduser, eller om de blokerer bevægelsen, eller om de bliver bløde og elastiske. Kan du tillade forlængelsen i musklerne, der hvor de bliver strakt ud? Brug de nøgleord, der passer i dag. Træk vejret dybt og sørg for, at musklerne gør det, som du gerne vil have dem til. Du løsner, slipper og giver efter. Du mærker kontakten til gulvet. Du løsner, spænder op i maven og bevæger begge benene et ad gangen tilbage i udgangsstillingen. Lad kropsvægten glide ned mod underlaget. Træk vejret dybt igennem og giv efter i udåndingen og lad kropsvægten blive båret af gulvet. Tag en dyb indånding og lad roligt benene glide ned et ad gangen til den anden side. Du mærker rotationen i rygsøjlen. Du mærker den anderledes kontakt til gulvet. Giv efter, slip og træk vejret dybt. Koncentrer dig om de forskellige muskelreaktioner. Du bruger dine nøgleord og kontrollerer, om muskulaturen gør det, som du ønsker. Tænk på, at alle mennesker er født med evnen til at styre muskelspændingen. Vi har bare glemt at gøre det. Du slipper og giver efter. Du bruger dine nøgleord. Lægger mærke til, hvordan du kan vælge at give efter, slippe musklerne eller holde fast i dem. Træk vejret dybt og læg godt mærke til, hvordan impulserne fra kroppen forandrer sig. Langsomt løfter du det ene ben tilbage i udgangsstillingen, derefter det andet. Lader kropsvægten glide ned mod underlaget og gentager øvelsen så ofte du har behov for det.